Jeg vil gerne lave en båd ud af gaffatape, men hvorfor? For at forstå det, så bliver vi nødt til at spole tiden tilbage til juleferien år 2015, som nok var den absolut bedste ferie i hele mit liv. Jeg stødte nemlig på programmet Mythbusters. Om dagen, der gik jeg på opdagelse, var ude i skoven, og så byggede jeg også en del forskellige skøre ting, imens jeg om aftenen ikke bestilte andet end at se adskillige afsnit af Mythbusters. Nogle gange indtil solen stod op igen. Jeg blev fuldstændig besat, og hvis et tv-program kunne være en person, så havde jeg altså fundet min soulmate. I et af afsnittene, så byggede de en båd ud af gaffatape, og sådan en båd fik jeg også lyst til at lave. Nu, så det er kun 9 år siden, jeg fik ideen om at lave den, og jeg synes egentlig, det er på tide faktisk at gøre alvor af det. Så jeg har købt en masse gaffa, noget træ, og så har jeg set Mythbusters-episoden igen for at få noget inspiration til, hvordan jeg selv kan bygge båden. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang. Det her, det bliver sådan rimelig meget et improviseringsbyg, men det føler jeg, det er jeg også meget vant til. Det er mange af mine projekter. Så vi skal egentlig bare komme i gang med at få bygget selve båden ud af gaffatape, og så krydse fingre for, at den bliver vandtæt, og vi kan tage på eventyr med den. Lad os komme i gang. Så skal det bare stå sådan her over natten, og så håber jeg, at den lidt har holdt sin form i den her bue. Fordi i morgen, så tror jeg faktisk, vi når at blive færdige med hele skelettet af den her båd. Og så skal vi egentlig begynde at proppe tape på. Så vi ses i morgen, og så skal vi komme videre og få lavet hele skelettet fuldstændig færdigt. Og så har vi snart en freaking båd ud af gaffatape. What the f***? Vildt nok. Vi ses i morgen. Okay, det ser ret så godt ud faktisk. Og prøv lige at overveje, hvor stærkt det er. Altså, det er overraskende stærkt i forhold til det hele, det bare bundet sammen med gaffa. Altså, virkelig stærkt faktisk. Man kan også se, at den har den her bue, og det er også for at få noget spænd i det. Og så skal jeg lave det her. Jeg skal lige krive det her ned og så starte forfra, og så hele vejen hen med tape, og så krydser vi fingre for, at den bliver vandtæt. Det håber jeg eddermame, mand. Fordi vi skal ud på eventyr med den her båd bygget ud af gaffa, når den er færdig. Men vi skal selvfølgelig gøre den færdig, og det vi mangler, det var det, som jeg lige nævnte. Vi skal altså få tape ud over det hele, og krydse fingre for, at den bliver vandtæt. Så lad os komme i gang med det.
Det begynder at skulle ligne noget. Damn. Jeg skal lige skynde mig op i hjem og fix, og så købe noget mere gaffe, fordi vi er ved at løbe tør. Og jeg vil rigtig gerne blive færdig med den i dag. Altså jeg begyndte i går, og det var samtidig med, at jeg blev færdig med at bygge kanonen og gøre den federe. Det vil også være kort til den video. Det er sådan en voldsom kanon, jeg har bygget. Så den kan I klikke her på, eller se den efter. Eller selvfølgelig se den efter den her video. Men vi skal videre. Jeg skal købe endnu mere gaffa, og så skal vi ellers bare blive fuldstændig færdige. Og så skal vi teste. Hvad laver du? Er du i gang med et nyt projekt? Eller? Ja, det er faktisk det. Du er helt tosset. Du har da været inde og købe en masse af det. Jeg har købt 4 i dag. Jamen, binder du dig selv op mod væggen? Eller? Nej, det gør jeg ikke. Nå, det var ikke det. Nej, jeg vil lave en båd ud af den. Nå! Båd og gaffa. Har du ikke prøvet at lave en båd før også? Nej, det har jeg sidste gang. Eller det var en tømmerflåde, har jeg lavet. Nå, det... Okay, men jeg synes, der var et eller andet der. Ja. 177. Ja. I takt med, at jeg tapede mere og mere gaffa på båden, blev det mørkere og mørkere, indtil jeg til sidst ikke kunne se mere. Målet var, at jeg skulle blive færdig med båden den dag, så derfor ville jeg fortsætte i mørket ved hjælp af en pandelampe, hvis jeg altså kunne finde en. Jeg ledte efter den i lang tid, men uden held. Pandelampen var ude af syne. Jeg kunne have givet op her, men den slags person er jeg ikke. Fordi når pandelampen ikke er til at finde 9:30 om aftenen en onsdag, og man desperat skal bruge den for at kunne gennemføre et gaffebådsbygningsprojekt, så kaster jeg ikke håndklædet i ringen. Nej, jeg, Johannes Madsen, finder på geniale løsninger, trodser normerne, gør det uforsigelige og utænkelige. Den aften udviklede jeg et revolutionerende produkt, som jeg kalder for pandemobillampen. Sådan der, så kan man se noget. Prøv at se her. Hvor er det ikke pisse smart, mand. Så det er bare min mobil her, fordi jeg kan ikke finde nogen pandelygte. Men den har jeg bare tapet, eller bundet fast til min pande. Hold kæft, hvor er det smart, mand. Fuldstændig genial, total DIY. Smart, jeg kan bygge videre nu, selvom det er mørkt. Vi mangler virkelig heller ikke meget. Men det er både super dumt og virkelig smart, det her. Hej, klokken den er sådan cirka 10 nu. Og den er freaking færdig, Jesus Christ, man. Det tog faktisk ikke specielt lang tid, 1,5 dag eller sådan noget. Og nu er den klar til, at vi kan prøve den. Måske i morgen. Jeg skal lige finde en trailer og alt muligt. Men nu er klokken 10, og jeg er pisse sulten. Jeg har kun fået morgenmad. Og så har jeg drukket mælk og spist noget chokolade. Det er, hvad jeg har fået i dag. Så jeg skal ind, og så skal jeg bare lave freaking aftensmad, og så ses vi, når den skal testes. Hvilket den skulle allerede næste dag. Jeg havde dog glemt at lave et sæde, så det skulle jeg lige få bygget. Men efter jeg havde gjort det, så gik turen ned til sommerhuset og ud på vandet. Okay, jeg skal altså ud nu, og det er også publikum på. Jeg krydser fingre for, at det lykkes. Nu prøver vi lige i første omgang at finde ud af, om det holder tæt. Og så prøver jeg så at sidde mig i den bagefter, og så håbe på, at den ikke vælter. Vi skal ud nu. Shit. Ja, prøv at se. Den vil bare vælte. Nej. Ah! Og det værste er, at den er heller ikke helt tæt. Jeg kan se, det suser vand ind, især i det der hjørne. Ja, jeg burde faktisk tage den ind og reparere den. Jeg har bare gjort den alt for høj. Nej. Lortekonstruktion, du dumpede, skat. Eller var jeg dumpet? Ville det seriøst være helt umuligt at få båden til at fungere ordentligt, så jeg kunne sidde i den? Ifølge min mor, så var det jo en lortekonstruktion, hvilket jeg faktisk vil give en lidt ret i. Men betød det, at jeg skulle kaste håndklædet i ringen og give op her? Nej, fordi jeg, Johannes Madsen, finder på geniale løsninger, trodser normerne, gør det uforsigelige og utænkelige. Den dag fandt jeg en masse sten og proppede i bunden af båden for at lave et primitivt slags køl, som man også ser på en del sejlskib, der er med til at tvinge tyngdepunktet længere nedad og sørge for, at båden ikke tipper. Det var en total genial løsning, som på absolut ingen måder vil kunne slå fejl. Prøv at give slip. Jamen, jeg har meget fat. Okay, prøv at give slip. Altså, den holder faktisk nogenlunde tæt. Men jeg bliver nødt til at... Ja, du havde rigtig meget fat, ikke? Jo, det havde jeg. Det er virkelig en væltepeter, jeg har lavet.
Jeg skal køre hen til stranden nu. Båden. Jeg håber, den ikke er gået i stykker, sådan at solen varme, vind og vejr. Fordi det er noget tid siden, at jeg sidst har været der. Vi krydser fingre for, at det hele er i sin skønste orden, og så skal vi altså få lavet den færdig. Fordi som den er lige nu her, som vi kunne se, så virker den ikke. Den tipper simpelthen, fordi jeg har designet det mega lort. Lortekonstruktion, du dummede, skat. Så vi skal lave sådan nogle, sådan en form for støttehjul. Det er ligesom, da man skulle lære at cykle, så havde man støttehjul. Det skal jeg gøre med den her. Okay, det giver mening, når jeg viser det, og når vi kommer derned. Fordi at det er i dag, hvor jeg skal teste den. Det skal lykkes i dag, simpelthen. Men det kommer til at lykkes. Lad os køre derned. Jeg tror, den er færdig. What the f***? Fedt, mand. Vi kan prøve den. Lad os komme i gang. Ja. Jeg håber seriøst, at det virker. Kæft, det er kogt, det her, mand. Den flyder af sig selv. Man. Så spørgsmålet bare, kan jeg sidde i den nu? Lad mig prøve at komme op. Okay, det her det er lige ved at gå i stykker, men jeg flyder. Jeg flyder. Prøv at se. Okay, det skal seriøst gøre stærkere, det her. Men jeg flyder i en båd lavet af gaffatape. What the f***? Og den holder tæt. Seriøst, den holder freaking tæt. Hvad sker der? Jeg må prøve at komme ind her igen. Jeg kan da godt mærke, at hvis det går så godt her, så skal vi sgu ud på eventyr med den her. Det er simpelthen for kogeren. Det f***ing virkede. Altså, det gjorde det. Vi skal ud på eventyr nu her. Okay, jeg har fået en idé. Fordi at det nytter ikke, at vi bare er herinde, tæt ved kysten og sådan player det safe. Vi bliver simpelthen nødt til at våge pelsen en smule og sejle hen til Øresund for at få en freaking is og noget mælk. Hvis vi kan få fat i det, det håber jeg. Der kommer min mor lige. Hej, skat. Hej, Maue. Hej, søde. Har du set min båd? Virker den? Ja, den freaking virker. Godt, den lige har du været ude i den. Ja, og det fungerer pissegodt. Nej, hvor sjovt. Ej. Jeg skal have en is nu. En is? Ude i båden, eller hvad? Nej, på Gammelbro Camping. Nå. Jeg skal have en freaking is, mor. Lækkert. Ej, for at have lavet det også. Det lyder da mega lækkert. Altså, jeg skal jo sejle derhen. Det var derfor, jeg tænkte, okay, hvornår falder 5 minutter? Du tager redningsvest på. Hvad? Du tager redningsvest på. Så kom moren lige frem der, man holdt da kæft, men jeg er da et voksen individ. Jeg bestemmer da selv, hvorvidt jeg tager redningsvest på. Jeg gider det slet ikke at høre på dig, mor. Så har jeg lige et klip, hvor jeg står i redningsvest. Fordi det er så lidt grineren. Nå, vi skal afsted nu her. Lad mig hoppe derhen. Ja. Missionen var ret simpel. Forstærk båden, skaf en øser, hvis der kommer vand ind, og sejl cirka 2 kilometer fra mit sommerhus hen til Øresund for at få en is og en liter mælk. Så er vi sgu afsted på vej til at få en freaking is, mand. Den sejler faktisk fint. Fedt, at det virker. We're going on a trip in denim. Så er vi sgu på vej, og det ser ud til sådan nogenlunde at holde. Om det holder hele vejen, det ved jeg ikke, men vi har heldigvis mere gaffa med, så vi kan reparere det. Men lad mig bare komme afsted nu. Det er lidt bølger her. Man kan se, hvordan det giver sig her. Det minder lidt om, jeg mener, på Grønland. De her hundeslæder. Jeg mener, de er kun strikket sammen med snor. Fordi hvis det blev skruet sammen, eller var monteret på en meget mere fast måde, jamen så vil træet knække. Jeg føler, det er lidt det samme, den her båd også er. Altså, jeg har slet ikke brugt skrue eller noget som helst. Og det gør også, at det så kan give sig. Og så bliver energien af bølgerne sådan, hvad kan man sige, distribueret over et længere, en længere mængde tid, hvis det giver mening. Og det gør så, at det ikke er lige så meget stress på det hele. Jeg føler lidt det er det samme her. Det begynder allerede at gøre lidt ondt i røven. Det kan godt være, at jeg skal prøve at se, om jeg kan sætte mig på den her. Det giver måske noget. Ja, det var lidt mere behageligt, det der. Jeg overvejer seriøst lidt at sejle til den
ø, der ligger derhenne. Det er sådan en øde ø. Det kunne være rimelig syret. Jeg kan bare ikke gøre det i dag, fordi jeg bliver simpelthen nødt til at have en følgebåd med mig, hvis det skulle ske et eller andet. Den er cirka 4 km væk herfra øen. Så der skal man lige tænke lidt mere på sikkerhed. Det er noget helt andet det her, når man er så tæt på kysten. Og det er lidt pålandsvind. Det kunne være sygt. Det kan være, det er en video til næste år. I må meget gerne skrive en kommentar, hvis I synes, jeg skal gøre det. Kæft, hvor er det dejligt fredfuldt lige nu. Virkelig stille. Tit så stopper jeg sådan lidt mig selv og tænker sådan, what the f***? Jeg er i en båd lavet ud af gaffatape, og den holder. Det er egentlig lidt mærkeligt, faktisk. Så kører vi. Vi sejler. Ja. Jeg kan dufte havnegrillen nu. Jeg skal i hvert fald lige have et eller andet at spise, og så får jeg nok en is til dessert. Så skal jeg se, om jeg kan få noget mælk også, hvis det er muligt. Men vi nærmer os virkelig. Kommer Årø-færgen. Det er som om det er en del strøm. Prøv lige at se, hvor tæt vi er på land nu. Men det er godt nok som om det er meget strøm lige her. Jeg padler godt til, og jeg kommer ikke super hurtigt fremad. Men vi er eddermame tæt på land nu. Jeg skal egentlig bare ind nu. Ja tak, så kan jeg få mad snart. Nogen der står og kigger, jeg tror at de tænker, what the f***. Så er vi seriøst snart i land. Det freaking lykkes. Altså, det har alligevel været lidt over 2 kilometer, vi har sejlet. Og den har altså holdt ret godt. Meget imponerende egentlig. Der ligger den bare godt op ad stranden her. Det lykkes, mand. Ja, tak. Ej, hvor er det dumt og fedt på samme tid. Gud bevarer Gaffa. Mega lækkert materiale. Kæft, det er dejligt. I må bare gerne lige skrive ned i kommentarfeltet, hvad man ellers skulle lave med Gaffa. Det kan godt være, at jeg laver endnu en video, hvor jeg bygger et eller andet mærkeligt ud af det nemlig. Så kom med jeres bud på, hvad man kan lave ud af Gaffa. Og så kan det være, at jeg laver en video om det. Men nu, så skal jeg på toilet og have noget at spise. Bekur den her. Wow, bekur. Au, shit. Toilet. Jeg skulle tisse godt. Så tænker jeg, fedt, pissoir. Jeg må så gå ud fra, at det ikke er et pissoir, men det er freaking håndvasken. Fordi så det er sæt her. Og så kigger jeg her, og så jeg har lige pisset i håndvasken. Det var altså ikke meningen. Altså, kom on. Det ligner super af pissoir, det der. Jeg skal noget spise nu. Det er dumt. Jeg kan huske lige heroppe. Jeg ved ikke, om jeg skal fortælle den historie. Den er sådan lidt. Den er måske lidt mærkelig for YouTube. Skal jeg fortælle den? Jeg kan jo bare klippe det ud, hvis jeg i redigeringsrum tænker, at det er for mærkeligt. Men da jeg var ikke specielt gammel. Jeg har måske været 3 år eller sådan noget. Der omkring måske. Og så skulle jeg skide. Jeg var her sammen med min bror, min søster og min kusine. Eller min kusiner faktisk. Og så gik jeg herind og skide. Og jeg kunne tørre mig selv. Jeg havde totalt styr på det. Sagde jeg i hvert fald. Men så da min kusine skulle løfte mig op, fordi vi ville gerne kravle herop, så havde jeg bare lort langt ned ad ryggen. Fordi jeg sådan på en eller anden mega dum måde havde tørt mig, og så havde jeg bare sådan taget det helt op ad ryggen. Fordi jeg var jo med de store, og så ville jeg sådan rigtig være stor og sige, jeg kan selv tørre mig. Og det kunne jeg så ikke. Altså, lille retard. Kæft, det var dumt, egentlig. Man kan sige, der er min lyst til at være en af de store fik mig til at se mindre ud. Og jeg føler også tit, at det er sådan med personer, når de prøver for hårdt. Hvis de prøver for hårdt på at spille et eller andet. Så det er en lille metafor, I kan tage med jer her.